Hej alle sammen, velkommen til kanalen, det er Christian der, og velkommen til Blankos Block Party. Det her, det er et spil, som et privat beta lige nu, og det startede, privat beta startede op i går. Jeg har støttet det, fordi jeg synes, det så sjovt ud. Man kan også skrive sig op på en venteliste gratis, så skal man være heldig at deltage. Men jeg ved ikke, om man så, om I er heldige at komme ind den her gang. Men der skal nok være en link nede i beskrivelsen, bare roligt. Det her, det er sådan et... Jeg næsten kalde det lidt Roblox-agtigt. Altså det er, hvor vi skaber verden. Altså det er os, der er med til at skabe den, og vi kan bygge, ligesom i Roblox, du kan bygge din egen verden, hvor du kan spille spil, eller altså, lave race, skyde hinanden, sådan nogle ting, hvad man har lyst til. Og ellers så starter man her i det her junction, alt det her. Det er der, man starter, og så har man mulighed for at få nye ting til sin... sin blocks, eller hvad vi skal kalde den. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Det, der er lidt interessant, det er det her. Gå lige herind. Bare se her. Fordi det er sådan, at man kan customize hver sin blanko. Det er den hed. Ikke blocks. Blankos. Som man har lyst til. For eksempel så starter alle med den her røde hernede. Så har de her skills. Alle blankos har skills. Man kan selv vælge... Nu har jeg valgt sprint på den her og den anden, men man kan også vælge andre, noget med styrke og andre. Så har vi accessories, vi kan give den ting på, hvis vi vil det. Equip og unequip. Hvis nu for eksempel den er equip på den her, det vil sige, at jeg kan ikke bruge den på andre, så det skal man være opmærksom på. Hvis man gerne vil have en blanko til at se ud på en bestemt måde, så er man nødt til at sørge for, at den har det accessory, der skal bruges, og så fjerne den fra hinanden af. Der er også emotes, flex, yes, wave, i snap og så videre. Og herhen. Jamen, I kan se, jeg har faktisk... Jeg får dem tilbage igen. Jeg har støttet det, og så får man sådan noget valuta, som man kan bruge til at købe ting for. Der har jeg... Med den valuta, jeg har, der har købt to af dem her, fordi den ene har jeg ikke pakket ud. Sammen med den der, som jeg... Den har jeg fået, fordi jeg støtter spillet. De to har jeg ikke åbnet op, fordi hvis jeg gør det... Så jeg unbox. Are you sure you want to open this box blanco? Just like box of sneakers, it may be more valuable and unopened as time passes. Jeg vil ikke åbne det. Lad være. Så det vil sige, på et senere tidspunkt, så kan man sikkert bytte med andre, og så kan man så... Og lute den ind i spillet. Der kan jeg så sælge nogle af dem her, for eksempel, hvis jeg har lyst til det. Fordi hvis nu den her, den kan man kun købe i bestemt stykke tid. Og det vil så sige, at så... Senere hen er der måske nogen, der er interesseret i den, og så kan man tjene lidt in-game valuta på den. Men vi skal tilbage til Johnson, så I kan se, hvordan den ser ud. Den er lidt surrealistisk. Det er lidt svært at finde ud af her i starten, hvordan det hele fungerer. Det tog mig lidt tid. Det er en times tid, halvanden. For ligesom at finde ud af, hvordan det hele fungerer. Så, men vi starter her. Ja, jeg kan sprinte, så kan jeg løbe rigtig hurtigt. I kan også se nede i hjørnet, der har en energibar. Så lige står stille, så lader den op. Sådan. Og så gælder det bare om at... her der kan jeg bare udforske... Wow! Hey, stop af. Jeg er lidt for glad der. Så kan man udforske junction, som man har lyst til. Og ind og spille det der. Okay, fair nok. I kan også se her, allerede her, så er der en, der har fået vinger og alle sådan ting. Så man kan på grund udforske, som man har lyst til. Hopla, kom med der. Og så er der nogen, jeg har klaret to quests. Der er også de her lyn, man kan rende rundt og samle op. Jeg ved ikke helt, hvad lynene gør endnu. Jo, okay. Nu er der lige mere til noget. Der er 127 lyn her. Og heromme. Hvor mange er der her? Heromme. Så herhen. Der er 27, så jeg mangler et lyn et eller andet sted her. Der er et eller andet lyn, jeg ikke har fundet, så det kan jeg rende rundt og finde, hvis jeg har lyst til det. Herovre. Hvordan ser det ud herovre? Der mangler jeg to lyn også, så der er et der for eksempel. Jeg ved ikke, hvorfor den ændrer sig der. Jeg mangler et lyn, det så jeg lige før. Det er beta. Der er stadig fejl i spil. Kan vi se, den er fuldstændig sindssyg, den her verden her.
Og så kan man bare rende rundt, og man kan udforske. Man kan også bygge sin egen bane, det er også en ting, jeg har tænkt mig, at jeg skulle prøve. Planen var, når det sådan blev mere åben for alle, det var, at hvis jeg så skulle spille sammen med jer, det er. Fordi som sagt, det er gratis, når man... på et tidspunkt, så vil alle kunne få adgang til det. Og så kunne vi jo måske spille nogle spil sammen, som jeg har lavet, eller som måske nogle af jer har lavet. Og jeg tænkte, det kunne være super fedt. Det er der også lyn her. Nu er den... Der er meget, man kan udforske, men der er også minispil, som jeg snakker om. Der er minigames, folk har lavet. Jeg tror, hvis vi går her den her vej. Bare ned der. Vi hopper herned. Jamen, der er nogen, der gider at spille med os. Det er på Waiting, Finding a Party. Pandit. Det er fint. Vi er i gang. I mærker det, folkens. Ever above your blanker will guide you from checkpoint to checkpoint. Det er et race. Du er udefra, ikke sikker. Jeg prøvede den også før, der var jeg på 16. pladsen. Ud af... Det er sandt. Hey. Jeg ved ikke, hvordan man... Jeg skal sige, så er der en join code nede i hjørnet. Så hvis I havde det, så kunne I for eksempel bruge den. Og så kunne I så spille med. Håber der er nogen, der vil join, så vi kan komme i gang. Det kunne være super fedt. Ja, vi løber lige rundt. Like me. Det ser super sej ud på det her. Ja. Eller... Hvis nogen der vil join. Jeg stikker af, jeg gider ikke være herinde. Ikke det. Hvordan? Ud fra den vi skulle løbe, jeg har ingen anelse om hvor mange der skal til, før vi ligesom starter. Jeg vil bare gerne i gang. Der kommer en mere. Og hvis vi venter lige til der kommer nogen, så er vi i gang med ræset. Vi er i hvert fald fire nu. Waiting for players. Kom nu. I gang. Moshi. Og nu, hvis jeg kan komme op, så kan I også sådan der. Yes. Jeg har lært noget af mig. Jeg har lært dem noget. Det er godt. Sådan, så er vi i gang. Var den her vej? Shit, jeg kan ikke se noget. Det er desværre, jeg lige regner med. Nå. Og nå, så er vi i gang. Så kører det. Nå, skal jeg noget energi? Ja, der er nogle ting, man skal holde sig fra. Og nå, vi fortsætter. Vi fortsætter, det her det går fint, folkens. Vi klarer det godt. Sådan der. Så hvad hedder det, folkens? Min plan var faktisk, at jeg ville have streamet det her. I går, da det udkom. Men på grund af, at det først kom ud. Da det først blev frigivet kl. 9, så fik jeg ikke rigtig gjort det. Der var en slow effekt der, det kan vi ikke lide. Ja, vi fortsætter. Jeg ved ikke, hvor langt de andre er. Jeg ved, jeg skal passe på dem der. Kanon. Ja. Det er bare et mål. Mål. Ej, der er flere runder, det er laps. Nej, han overhælder mig. Vi skal bare have et mål, folkens. Og skal lige gennem den der. Dammit, hvis det er J-Burn. Uden om den der, den skal vi ikke bruge. Sådan der. Og der er en police her, folkens. Det går fint, det her. Som sagt, det er et race, så vi skal faktisk være hurtige. Jeg tror stadig, vi lever på førstepladsen. Vi klarer det meget godt. Ja. Var det i starten, der lige var lidt dum? Vi løber lige udenom her. Vi gider ikke have den der slowness igen. Så.
Sådan. Prøv her, folkens. Ja. Der er en midterste den her gang. Shit, jeg missede den. Sådan. Så vi er i mål. Vi skal lige løbe en lap mere. Jeg vil gerne. Final lap. Jamen, det er godt. Sådan. Ah, dammit, kaktus. Det er godt. Ja, vi klarer det fint. Jeg ved ikke, om der er sådan en hemmelighed, man kan finde her i banen, mens man løber rundt. Jeg har ingen anelse om lige nu, der løber jeg bare for at vinde. Det er mit mål. Jeg vil vinde. Sådan. Yes. Det går fint, det her. Det er ikke så svært. Jeg troede, det var svært. Ja, det er faktisk ret. Åh, kaktus. Dammit. Åh, dammit, jeg troede lige, at respawn, det gjorde ikke. Udenom det der, yes. Så den her vej rundt, ja. Det er ligesom om at lære alle gennemvejene sådan. Ja. Så som den sidste er hurtigst, så prøver vi lige at tjekke. Ikke? Sådan der. Det var faktisk bedre. Åh, kaktus. Sådan der. Og så er det et mål. You finish! Ja, yeah. Så kan jeg udforske det andet, mens de andre sådan udforsker ting, men det er fint. Det gør vi gerne. Vi kan udforske lidt. Er der noget? Der er noget deroppe. Kan I se der? Der er et firetal deroppe. Hvorfor? Er de så taget en anden bane end mig, eller hvad? Jeg var da ikke heroppe. Er der så flere baner, man kan tage? Det er det åbenbart. Altså bare tage en lette bane, og så er de andre taget en svær en, eller hvad sker der? Åh, det gjorde det der. Det var ikke så godt. Jeg er død. Vi er jo i mål, så vi ender bare på, at de andre bliver færdige. 1, 2. Ja, lad os bare gå videre. Ej, jeg må da have været forbi det rigtige sted her, ikke? Og jeg har. Det er is, den er. Vi kan godt gå på isen. Ja. Nailed it. Okay, jeg har lavet en masse double jumps. Det er fint. Det får jeg så belønning for. Hvad er det derovre? Nej, der var vi også over før. Kanonerne, ja. Måske den vej, siger den. Nej, det er ikke på den anden vej. Jeg bare for at være stik modsat. Nå, men om 13 sekunder, så er de færdige, lige meget hvad, om de gennemførte det eller ej. Jeg gennemførte den. Ja. Det spillet er jo beregnet til, at man skal udforske og sådan ting, så det bliver interessant at prøve. Ja, you won. Yeah. Jeg brugte 3 minutter og 37 sekunder. Prøv at se, førstepladsen. Results, førstepladsen. DNF, der var nogen, der ikke gennemførte. Og som I kan se, 45. plads. Sådan. Lige derpå. Men I kan se, så går min block over. Det går også levels op, så de får XP. Sådan. Level up. Level 3. Sådan. Før var level 1, så det er faktisk okay. Jeg synes, den er... Den må godt få den der. Den der. Vi prøver den der. 30-40 spillere, mand. Jeg har ingen anelse om, vi kan blive så mange. Det var et skydespil, og jeg så, at der var en hjørning, så vi er nødt til at prøve. Og så må vi prøve det en gang. Jeg er måske på det forkerte tidspunkt. Jeg tror ikke, der er så mange, der er på lige nu. Nu prøver vi at kigge. En hjørning, jeg kan være helt ærlig. Det er fedt. Bare lige en kig. Der er hemmelige våben med os. Jeg ved ikke, hvorfor det skal være en enig. Okay, men det er det. Og så igen, så der koder, så folk kan joine, hvis de har lyst. Jeg ved ikke, om vi når at spille det her, folkens, desværre.
Jeg skal nok, altså min plan var, at jeg kommer nok til at streame det og sådan noget, så husk at holde med, når jeg streamer på Twitch. Jeg streamer kun på Twitch for tiden for den, fordi YouTube laver om i det konstant lige for tiden, så jeg skal hele tiden finde nye måder at sætte det op på og bruge nye nøgler, og det er meget, meget besværligt, så det, jeg dropper lidt YouTube som streamingplatform, så vil jeg bare lægge videoer op i stedet for. Nå, men folk, jeg tror ikke, jeg kan nå at vise jer mere her nu, fordi tiden er gået. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe. Og så ses vi næste gang her på kanalen. Så indtil da. Hej hej.